Carsten. Velkommen. Det her er den første lørdag i marts måned. Det går hele tiden mod lysere tider. Det er nok en anelse for optimistisk at sige, det er forår, men der er ved at være noget i luften. Så Kys bruden, det er også titlen på den mest populære danske plade lige nu. Gæsten i aften er ham, der skriver sangene, og selv påtager sig jobbet at synge dem, Steffen Brandt. Med veloplagt, bidende, men også kærlig satire, har han gjort bløde mænd til rigtige mænd, fået kvinden ned på alle fire, sagt det er samfundets skyld, og nu siger han, kom, lad os brokke os. Det var der i hvert fald nogen, der havde god grund til, da Steffen i sin tid kørte damptrumle i Aarhus. Og han skulle trumle den her vejbane, og han fik give for meget gas, og trumlen røg herind over fortovet. Jeg kørte Steffen på afvej allerede i en ung alder, men kom han senere på rette vej på en videnskabelig ekspedition til Grønland. Fik orkestret TV2 halvanden million i erstatning, da der dukkede en mindre tv-station op af samme navn. Ja, der er nok at gætte på, både for jer derude, og I ved, hvem I er. Og panelet i aften, det er Birgitte Simonsen, Jens Arensen og Camilla Frederiksen. Det ser hende rivende ud i aften. Tak skal I have. Birgitte Simonsen er for øjeblikket på Det Kongelige i flammer. Og det lyder dramatisk, Birgitte. Ja, det er det også. Det er et familiedrama. Det er noget af det værste familiedrama. Hvad siger du? Ja, det er noget af det værste familiedrama. Det er det. Der kan ske det værste i sådan nogle familier. Og det gør der. Det gør der, og de har en masse hemmeligheder. Ja. Sådan nogle uhyggelige hemmeligheder, som afdækkes hen ad vejen. Og det er en ny dansk dramatik, som det er jo vigtigt at... Ja. Er skrevet af Peter Asmussen, som spiller til 23. marts. Okay, så kan vi lige nå det i 3 uger endnu. Det vil glæde dem. Musikken i aften er selvfølgelig TV2, men vi får også besøg af Søs Fenger med et nummer fra en helt ny CD, der er på vej. Og så skal vi ikke bare sige nu, at nu må han godt komme. Velkommen til aftens gæst, Steffen Brandt. Tak for det. Vi er så kønne. Vi har sat i Bornholm, Bornholm, Bornholm. Tak for ferie, glæder min ven. Bornholm, vi skal mødes igen. Ja, se en modtagelse, Steffen. Jeg skal lige, inden du starter, skal lige aflevere den her til panelet. Det er sådan en slags... og fik mig lidt ind, sådan, så ja. Jeg tager en blomst med til jer. Tak. Som tak. Jeg synes, skal stå er den her. Til os alle sammen? Ja. Okay. Og det er måske i virkeligheden mest til den, som, som at der ikke vinder. Som siger som de pæneste ting om dig, måske. Ja. Ja. Godt. Jamen, Steffen, det styrer du helt og holden selv, som jo styrer så meget andet. Jeg mener, nu i jeres nye plade, der synger vi jo med på Kom, lad os brokke os. Og det er der jo egentlig ikke nogen grund til at gøre lige for øjeblikket, i hvert fald for jeres vedkommende. Det går rigtig godt endda. Forhjende. Ja. Men det skal selvfølgelig ikke... Det skal selvfølgelig ikke forhindre os i, at brokke os, det er klart. Nej, men jeg kan mærke, at du vil spørge om, hvordan vi bærer sad. Ja, hvad er opskriften på succes? Opskriften på succes, det er simpelthen timing, timing og timing. Og så er det overraskelsesmomentet. Så er det så altså bare om at blive ved med at finde på overraskelser, Steffen. Ja, det er det faktisk. Vi kommer ind på, hvad det er, du bruger dine talenter på i dag.
det samfundskritiske virke, kunne man måske kalde det. Men her i første runde, hvis vi går til helt tilbage i tiden, da Steffen var noget yngre, så brugte han ikke musik og sang i det samfundskritiske virke. Det var langt kraftigere våben, du brugte dengang, Steffen, dengang du var ved Aarhus Vejvæsen, nemlig en damptromle. Steffen Brandt, som der arbejdede her ved Statsministeriets kontor i Aarhus, han var med til mange ting, og han skulle blandt andet med i et asfaltjak ud og asfaltere, og han skulle så være tromlefører. Og han skulle tromle den her vejbane, og han fik givet for meget gas, og tromlen røg herind over fortovet og lagde mændens hæk ned. Men vi kan stadigvæk se, at hækken den er lidt beskadiget her, og den har jo heller ikke den rigtige højde endnu. Men der skete jo heldigvis ikke noget med tromlen. Vi vil selvfølgelig gerne med de historier her, Birgitte, ligesom lægge op til noget typisk i det her, der passer på personen i dag. Tror du på, at Steffen i sin tid lagde en hæk ned i Aarhus som damptromlefører, eller kan det hele taget passe? Umiddelbart vil man tro, det var mere i en sportsvogn, ikke? Ja, men jamen, altså, det er rigtigt. Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Vi har alle haft de der job, inden vi brød ud og alt det der, ikke? Jo, det tror jeg. Hvorfor ikke? Har du også kørt damptrum? Jeg har også kørt damptrum. Nej. Jeg har, men jeg kørte ikke galt. Det tror jeg. Jeg bliver helt han nervøs. Han lød så meget autentisk. Han lød autentisk. Næste gang, man ser en damptrum, den kører en student, der hjælper en eller anden. Ja, ja. Men du er med på den. Jens, du som menneske kender. Jeg tror ikke på det. Nej. Jeg tror ikke på det, fordi at dig i en damptrumme, så vidt jeg ved, så kommer du i en anden verden fra. Nej, jeg tror ikke på det. Nej. Tror ikke på det. Nej. Ja, det ved jeg så til gengæld. Camilla, har du haft sådan nogle chancer, inden at du havde en til TVT? Bare en lille damptrumle. Bare en lille trumle, faktisk. Faktisk ikke noget, der ligner en damptrumle. Nej. Det tror jeg faktisk heller ikke, Steffen har. At det skulle måske være, altså, du har sådan lidt glæde ved maskiner. Du har sunget en sang om fantastiske Toyota. Yes, jeg kan ikke huske noget om en fantastisk damptrummel. Du havde sikkert skrevet en sang om det, hvis der havde været. Nu gik det ikke så godt. Frygtelige damptrummel. Det er jo det gode ved som sangskriver, man kan springe alle de der kedelige ting over. Dem behøver man ikke skrive sang om. Ja. Dog, jeg tror, der var kommet en sang om det, hvis det var. Ja, jeg tror ikke på det. Ja. Åh, det glæder mig da. Er den historie? Den er jo fuldstændig korrekt. Det er jo det, den er. Det er en flot start, Birgitte. Yeah, ja. Og altså Peter, som vi så her i klippet her, som nu i øvrigt synes jeg er blevet noget større, end han var dengang. Ja. Du har det for godt, Peter. Ja, år i år. Men har jo fuldstændig ret i, at jeg skulle køre det der, den der tromle der. Men det var nu faktisk i en middagspause. Og nu ved jeg ikke, om jeg røber for meget, men nogle gange ved Aarhus Kommune dengang. Ja, vi taler om. Kunne man tage sig en halv time på den ene side, og en time på den anden, ikke? På den anden. Og så stod den der damptrumle der, og asfalten lå der. Jeg tænkte, det skal ikke, hvorfor spilde tiden? Og jeg havde jo godt nok set, hvordan de andre gjorde. Så jeg gik op på den her trumle der, og så var der ikke ret mange, der sov lige pludselig. Den eftermiddag. Hvor sov de henne? På tromlerne? Nej, altså nu er det jo... I skurvognen? Prøv lige at høre, det er ikke rigtigt. Det var meget sjældent dengang. Altså, det skete, så vidt jeg husker, så var det faktisk kun den eneste gang, hvor jeg sov, ikke? Ja, men... Fordi det bruger... Ellers så var det ikke noget, man... Steffen, jeg kan berolige dig med, at vi har fuld tillid til, hvordan det kører i Aarhus. Både med skrald og... Ja! Det vil sige, du havde heldigvis ikke kørekort til. Du havde ikke lov til det mindste. Nej, jeg havde heldigvis ikke lov til det. Ja, og det var altså ikke på arbejde? Jeg var sådan set på arbejde, som Torben Simon så rigtigt siger. Men det var jo altså, selvom det er pause, så er man jo stadigvæk på arbejde. Ja. Men altså, jeg husker det også som en utrolig god tid, ikke? Fordi jeg kom der jo gennem mange år, der ved Aarhus Kommune, ikke? Som det, man kalder studenterhjælp. Jeg er ikke helt klar om, de var klar over, at jeg var student. Nej. Eller om jeg bare var hjælp, eller hvad egentlig grunden var. Men altså, jeg var der faktisk i 6-7 år, var der regelmæssigt on and off. Og det var for mig var det en ualmindelig god tid. Ikke? Et godt kammeratskab. Et godt kammeratskab, og så var der også der var ufattelig mange gode historier. Altså folk,
som på det tidspunkt var ved kommunen. Ja. Altså, de havde lavet en masse andre ting og kunne en masse historier, når vi sad der i skurvognen. Og nu skal vi også se at stræbe efter at komme ud og arbejde, som de sagde. Jeg husker, altså, der var jo simpelthen typer der, som, altså, som måske ikke, jeg ved ikke, om de findes i dag, men dengang, og det er jo trods alt kun de her 5, 6, 7, 20 år siden. 20 år siden, ikke? Jeg ved ikke, om de findes i dag, men altså, der var en, som, der hed Dr. Ole, ikke? Som nu desværre er død. Men Dr. Ole, han var jo ikke hverken født i går eller tabt bag en vogn. Han var faktisk en slags vognmand. Og der gik jo nogle historier om ham. Og en af dem var jeg selv med til. Nu vil jeg først fortælle en, hvor jeg ikke selv var med, hvis I gider at høre. Ja, høre selvfølgelig. Ja, det er jo sindssygt. Det var en gang oppe i brusen oppe i Skåde. Ikke? Og det var blevet forfærdeligt uvejr, ligesom det har været her i Danmark. For ganske, og hele parkeringspladsen foran brusen, og det var jo en totalt lammende af sne. Der lå driver. Og så tilfældigt opdagede Dr. Ole, han kunne hurtigt se, hvornår der var en god forretning i varvandet. Så han kørte, hvad skal jeg lige rydde det her? Jamen, det var de aftalte en pris, og han gik i gang med at få op på lastvognen med den her grab her, ikke? Som han kørte rundt med. Og så var han færdig og kørte hen foran indgangen der, ikke? Med læsset fyldt med sne, ikke? Og så kom uddelerne ud, og så var der lige pludselig lidt diskussion om prisen. Hvad for noget, sagde Dr. Ole? Så tog han lige håndtaget og tippede af og sagde, det er gratis! Lige foran indgangen. Og Birgitte starter med at få sig et point. Og Jens vandt sidste lørdag, så tag du det helt roligt. Jeg kan ikke huske, hvornår Camilla har egentlig her vundet. Men det var, sådan, det var en gang i år. Ja, det har du, Camilla. Altid. Og sådan ser du ud efter første runde. Her i anden runde, Steffen, skal vi nu til en række skolehistorier. Vi får så se, hvem der dukker op af personer i den sammenhæng. Og Steffens skole, ja, det var først Realen på Kravlundskolen og sidenhen Viby Amtsgymnasium. Her et par historier fortalt af en gammel klassekammerat. Jeg kan huske en gang i anden realklasse, at vi skulle skrive en stil. Og det var en af de sidste, vi skulle skrive, mens vi gik på Kravlundskolen. Og emnet var, hvordan afskaffer vi krig i verden, eller hvordan afskaffer vi sult? Vi kunne vælge mellem de to. Men Steffen har altid været meget rationel med hans dansk, så han svarede på begge emner på én gang, nemlig at hvis man lader kanoner skyde med salami, så afskaffer man begge dele samtidig. I gymnasietiden kan jeg huske, at Steffen var meget vild med en pige, og hun har sikkert også været vild med ham. Men allerede dengang havde han jo en meget speciel form for ironi, og jeg tror slet ikke, at den der pige egentlig forstod, hvad han sagde til hende, så de måtte opgive forbindelsen, for de kunne ikke snakke sammen. En gang vi skulle skrive stil i gymnasiet, det var jo så også et af de tunge emner, der lød emnet sådan her. Hvad mener du er det største problem for danskerne i dag i samfundet? Og Steffen svarede, jeg mener egentlig det største problem er, at salami er rundt og rugbrød er firkantet. Mens vi har berørt disse væsentlige emner, ja, så er der faktisk sket det, man kunne kalde et panelskifte. Det er noget nyt, vi prøver i aften. Jeg vil gerne have lov til at præsentere TV2 i sin helhed. Hans Erik, Svend og Georg Olsen. Hvis I vil vide efternavnet, så findes de jo på CD-coveret. Og tekst-TV. Og tekst-TV, ja. Det tør vi slet ikke tænke på. Men I har jo været sammen i fire siden Taurus i 1975. Har Steffen, altså nu bare generelt, sin skoletid, er det noget, han tit taler om? Så I har en fordel af det her, at skulle svare på det her? Nej, det er ikke noget, vi har hørt så meget om. Ikke faktisk. Så langt tilbage. Ikke så langt tilbage, nej. De var faktisk overhovedet ikke klar over, at jeg overhovedet har gået i skole. Nej, men den er god nok, og skolekammeraten er rigtig nok. Vi havde besværet med at finde nogen, der tog indrømme, de har gået i klasse med Steffen. Altså, det er noget helt andet. Det, vi har set et billede, et barndomsbillede, hvor han står med tornyster og korte benklæder. Ja. Det er sådan det eneste. Så han har været på vej i skole, Georg. Det er der, du vil hen. Ja. Fint. Men nu skal I jo altså være panel og gætte. Hans Erik, hvad tror du på de her tre historier? Tror du på noget af det? Jeg tror faktisk på det hele. På det hele? Ja. Det må jeg indrømme. Det er Steffensk hele vejen igennem. Med salamien, den er god, og den går igen to steder, ikke? Ja. Mm-hmm. Det tredje kan jeg ikke huske. Det var min såkaldte salami-periode. Ja. Svend, hvad tror du på? Jeg ved ikke rigtigt. Altså, den der med rugbrødet, den er lidt usikker på. Ja. Hvorfor men, det? Er det nogen bestemt grund? Eller, nej, er bare nej. Det må blive et skud. Det må blive et skud, ja. Ja.
Men den første og den anden, den tror du på? Den første og den anden, tror jeg på. Ja. Og Geo? Jeg tror, den første og den tredje. Første og tredje? Kunne passe. Steffen, hvad er sandheden af alle de historier, vi har her? Ja, altså, jeg kan jo ikke huske nogen af dem, så jeg vil sige det på den måde, at det der, altså, det skulle ikke undre mig, det der bagn der med salami og alt det, det har garanteret det her. Sådan, det gjorde jeg meget i dengang. Etteren og treeren. Ja, og det der med pigen der, altså, det, altså, det er muligt, at det, at det har fundet sted, hvis jeg kunne godt, så ligner det måske mere en dårlig undskyldning, fordi jeg virkelig ikke kunne få fat i hende. Nej, men hvordan kom det med spejepølse ind i alt, hvad du havde? Jeg forstår det ikke. Måske var det en periode, hvor vi børn derhjemme fik meget spejepølse med på mad. Og så sagde du og funderede over det? Jamen, det er jo tit de nære ting, som sådan påvirker os digter. Ja, både nu og dengang. Men Steffen, når man bruger ironi, og det bruger vi jo meget, så vi aldrig aner, hvor vi har hinanden, hvornår er det rigtigt, og hvornår er det forkert. Det kan jo misforstås af publikum. Det kan det. Er det med vilje, eller er det en del af risikoen? Altså, det er jo sjovest, selvom det er lidt politisk ukorrekt at sidde og sige det, men det er jo sjovest, når det bliver misforstået. Så det vil jeg ikke sige. Nej, jeg vil sige det på den måde, at jeg er selvfølgelig blevet konfronteret med det der med ironien før. Også det der med, om ikke vi synes, det er farligt at bruge ironi, fordi der kan jo stå nogen derude, som at der er for dumme. Jeg tænker ikke på folk fra Bornholm. Bornholm, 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 du er min dejlige ferie. De er i hvert fald kvik nok i fanklubben, ja, altså, det må man sige. De er ved at komme efter. Jeg tror, de er ved at blive rehabiliteret derude. Nej, men altså, og de har tit mødt den der, men det er som regel altid folk, der bekymrer det på andre folks vegne. Ikke? Mm. Og jeg har egentlig ikke til dato mødt nogen, som har kommet hen og sagt, prøv lige at høre her, vi kan ikke forstå din ironi. Mm. Så måske er det sådan med ironi, at det er altid de andre, der ikke forstår det. Men der var jo en gang, hvor det var lige ved at gå galt. Hvor det var tæt på at gå galt, ja. Og det er jo så også, fordi det er en sang, der handler om et så, skal vi sige, væsentligt, farligt emne, som fremmed havde. Ja. Og det var en sang, der hed? Den hed faktisk September 85, og blev så sidenhen brugt i en eksamensopgave til studentereksamen, hvor den kom til at hedde S-tog, eller hed den Teo i luften. Et eller andet i den stil i hvert fald. Men altså, det handler om en virkelig situation, som at jeg oplevede en gang, jeg var ude og køre S-tog, og hvor der så sker det, at der kommer en eller anden ind og begynder at brokke sig over, at der også er for mange fremmede, og det, hvad skal, de skulle sendes hjem, skulle de, ikke? Og så er det så alle vi andre, der sidder den der. Jeg sidder der mest, fordi jeg skal jo skrive den her sang. Så jeg kan ikke rigtig... synes ikke, jeg kan tillade mig at gribe ind i den der, fordi der skal være en til at skrive om det bagefter, så tænker jeg, hvis det skete noget. Ja. Men altså, de andre, jeg synes, det er dårligt af de andre i kupéen, at de ikke skrider ind om. Det er der så endelig selvfølgelig langt om længe en, der gør. Og hvem er det, der griber ind? Det er selvfølgelig en pige, ikke? Det stusser du ikke over, at jeg siger, at det er selvfølgelig en pige. Det nej, det rører mig ikke en meter. Det tager vi op til. Ja. Men i hvert fald er det en pige, som er, der griber ind og siger, dig, siger hun så til ham, der kommer ind og skælder ud på alle de her fremmede. Dig, mand, du skal bare til at skrubbe hjem til Jylland, ikke? Vi er trætte af jer jyder i år, ikke? Og lige pludselig så forstår dem der står, han forstår det bare. Ja. Han forstår lige pludselig, at inderst inde, så er vi alle sammen fremmede. Yes. Og det har jeg så, det laver jeg, skriver jeg sådan en sang om. Og der er jo ikke noget ironi i det, men der skæbnen er jo temmelig ironisk over for den unge mand fra Jylland der. I lavede jo for hvad bliver det, 4-5 år siden en dokumentarfilm, dokudrama. Ja, det må man sige. Ja, det må man sige. Som vi lige skal se lidt af her, Steffen. Det var den, der hed 10 år, der rystede verden. Ja. 4 jobs på en weekend, du. Det er hårdt. Hårdt for stemmen. Det var mig, der synger. Jeg lægger min sang alt for højt. Jeg kan ikke se om 10 år, der skal jeg stadigvæk synge. Jeg husker, jeg sagde en gang til Spielberg i Paris, at det er de almindelige mennesker, unge ligesom du og jeg, og så selvfølgelig kvinder, ikke? Det er min store interesse. Hvad med jer andre, H.E.? Hvad interesserer du dig for? Almindelige mennesker og boligspekulation. Og dig, Geo, hvad går din hverdag med? Med almindelige mennesker og antikviteter. Svend? Schnitzel.
Almindelige mennesker og vinerstensler. Og tænker på dig, ja, ja. Hvad mener du om TV2? Jeg synes egentlig, at både deres sang og deres udseende er en fornærmelse imod. Jeg synes både deres udseende og deres sang og musik er en fornærmelse mod den danske kvinde. I kommer så hjem efter adskillige år borte fra Danmark og vælger at indspille det meget afgørende femte album, Rigtige Mænd. Gider ikke høre mere vrøvl eller take no crap, som det hedder i udlandet. Hvorfor gør I egentlig det? Egentlig kommer vi jo bare hjem for at deltage i dronningens nytårskur, ikke? Og så, så er det, vi bliver blandet ind i den der historie med den lille havfrue. Ja, jeg har jo en lille ting her, som du måske nikker genkendende til. Den her, den beviser ingenting, sådan en findes i hvert hjem. Okay, Steffen Brandt, godt I kom. Sidst red I på en bølge. Nu har I startet en. Jeg har længe haft lyst til at spørge jer, hvad er egentlig den dybere mening? Eller helt ærligt, hvorfor har I lavet jer bølge? Det er jo en længere historie, man kan sige. I skal lige have nogle point, fordi det er sådan, de point, I scorer, går videre til holdet. Og jeg regner ud, at Hans-Erik, du helgarderet, det giver et point. Svend. Jeg skal lige smide den over, ja. En rigtig og en forkert, det giver ingenting. Du snakker et point. Et point skal vippes op. Okay. Du skal ikke røre ved din, Svend, så det gav ikke noget. Georg, to point. Du havde de to rigtige. Så fik Camilla endelig point. Ja, Camilla er lykkelig. To point til hende. Tak skal I have, og skal vi så ikke høre sangen, der hærger os for øjeblikket, Steffen? Jo, det synes jeg da, vi skal. Vi er rigtig sure, nu skal vi høre en sang, som der hedder Kom, lad os brokke os. Ja. Men det er sådan, Hans Otto, at nu er det jo live, ikke? Ja. Og vi kan sådan set ikke spille live, hvis ikke vi får vores kampråb. Vil du være sød og give os vores kampråb? Kampråb? Jeg kender ikke jeres kampråb, Steffen. Du kender ikke vores kampråb? Nej. Kunne du tænke dig at lære det at kende? Ja, for søren da. Jeg er da kendt. Det er så sjældent, jeg lærer noget nyt, Steffen. Så. Godt, det går sådan her. Oi! Oi! Det er sgu ikke meget kamp i, altså. Nu står jeg også helt alene med okay. Det. Normalt har jo været 20.000. Måske er der nogen, som... Nå, ja, publikum, ja. Altså, fantom, ja. Fantom, kan vi få det der kampråb? Ej, hvor er det gode. Så vil vi gerne have lov til at spille en stille, vemodig sang, som er det hedder Kom, lad os brokke os. Hvis du har lyst til at banke lidt ned med fyldepinden. Jeg får se, om lysten kommer, Steffen. Ja, okay. Ja. Alt for meget sex og lidt for lidt romantik. Alt for meget larm og lidt for lidt klassik. Vi har trods alt kun det ene liv, og hvad giver de os så at skrive i? Alt for meget vold og lidt for lidt suse. Og ham der Ulrik Kold kryder man godt trængt til noget. En varm kop kaffe. Vi har trods alt kun det ene liv, og hvad giver de os så at rive i? Alt for meget snak og lidt for lidt handling. De hjælper ikke et hak med det der såkaldte opsving. Kunne vi måske slå den der Rumænien i bold, bare fordi ham Ricardo ikke kunne mønstre en hold? Vi vil have Sepp tilbage og Sive Bæk og Elkær i gamle Pjontek's dag. Havde vi trods alt en smule selvværd. Han snakkede lidt sjov, men huset er boldgået i net.
vi spillet på fløj, skudmål rammer lige plet. Men så bliver vi spist af med kønne håndboldspiger. Og de gør det, hvad de kan, men ikke altid, som Ulrik siger. Der er nok at se på både til gården og gad, når Rikke Super sætter sig på hele sendefladen. Og så er det åndssvagt vejr, og ham der Henrik Voldborg, de regner altid der, lige omkring hvor jeg bor. Vi har rigeligt at se til med vores eget liv, og det er stadig bedre at drive, end at vi ræber i. Ja, vi har mere end nok at gøre med vores eget liv, og det er stadig bedre at flå, end at vi flåer i. Kom, lad os brokke os, det er nok det, vi har det bedst med. Bedst med. Vest med. Vest med. Vest med. Tak skal I have for brokkesangen. Ej, hvor fik man det meget bedre, synes jeg. Det gjorde man ikke. Ja, og det var lige, hvad vi havde lyst til. Og tak for jeres deltagelse. Tak for pointene. Det skal jeg, tror jeg, det næste panel vil sige. Og nu skal vi en tur til Grønland. Ja. Det er jo noget, som hele orkestret, og du, Steffen, har en særlig kærlighed til. I har været op 5 gange, er det blevet til, igennem årens løb, og I skal op igen til efteråret. Men kan det virkelig passe, at Steffen har været menig medarbejder på The Second Scientific Ice Cap Expedition i Grønland? I 1987 var jeg ekspeditionsleder på The Second Scientific Greenland Ice Cap Expedition, der havde til formål at måler relationen mellem vores nuværende klima og afsmeltning af indlandsisen. Det fik Steffen Brandt nys om, og da de allerede var deroppe med TV2, så kimede de os ned for at høre, om de kunne deltage i ekspeditionen. Og vi tænkte, hvad i alverden skal vi bruge sådan en popmusiker til? Men vi gav efter. Nogle gange er det en fordel at have nogle mennesker med, der tænker lidt anderledes og handler anderledes. Og det gik da også fint. Vi skulle blandt andet måle snepålejring på isen. Og det gør vi ved at grave en masse huller i sneen, hvorfra vi tager vores prøver. Og Steffen, han var flink til at tage ved hånden med sneskovlen og grave hullerne der. Så kunne han jo også holde varmen. Det værste ved ham, det var, når vi kom hjem til teltlejren om aftenen. Så tog han sin mundharp frem og begyndte at spille. Og vi havde muligheden for at sidde inde i teltet sammen med Steffen, eller stå ude i kulden. Altså, det var lidt surt for dem at stå der udenfor i kulden. Ja. Er det mig nu? Det er dig, Camilla, ja. Det er min tur. Hvad tror du på, at Steffen var med på sådan en videnskabelig ekspedition? Jeg tror ikke, for jeg tror for det første, så havde han ikke tid til det, når han nu var på tur. Og så lige tage sådan en videnskabelig ekspedition i weekenden, mens du alligevel var deroppe. Et lille hurtigt tjek på indlæsningen. Ja. Lille tjek på indlæsningen netop. Og så synes jeg også, det var lidt sjovt, fordi ham, manden, der fortalte om det, han havde næsten lidt svært ved at udtale ekspeditionens navn. Så derfor så tror jeg måske, at det er noget, som du har fundet på, Hans Otto. Ja, det er... Nå, altså, nu skal man jo lige tænke, altså, selvom man har lidt svært ved at bogstavere og tale, så kan man jo godt være en god ekspeditionsleder. Det var han faktisk. Ja. Ja. Nå, men nu er vel... Jamen, det er helt... Du synes, hvad du synes, jeg synes, hvad jeg synes. Camilla, og Birgitte vil nu komme tak, med, hvad hun synes. Sige, må jeg godt lige sende hilsen til Geo og sige tak for de 2 point? Ja. Tak, Geo! Birgitte? Jeg tror ikke på det. Nej. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Jeg tror, det er, fordi ham, der forklarede, han var sådan lidt tøvende. Ja. Ham med damsrummel, han var helt sådan tjekket. Ja. Man kan fornemme, men jeg ved det ikke, men jeg tror heller ikke... Jeg tror godt, han kunne opleve naturen, uden at tage på en ekspedition. Ja. Altså, han behøvede ikke at søge nogen for at komme ud og se naturen på Grønland, hvis det var det, han ville. Og så havde han selvfølgelig travlt med alt det andet også. Nej, jeg tror ikke på det. Det var jo en dyb afgørelse. Jens, hvad virkede det overbevisende? Helt klart. Jeg tror, du har været på den tur. Fordi jeg tror,
overhovedet at komme til at lave noget praktisk arbejde i noget, man aldrig har prøvet at rejse ind i sådan et projekt, det tror jeg, du synes er fedt. Og så på Grønland, jo. Du er på den. Det, man kunne jo også, netop fordi, at Steffen er lægmand, risikere, at han fandt på et eller andet, de overhovedet ikke havde tænkt over, ikke? Den risiko er ja, jo. Ja. Men spørgsmålet er selvfølgelig, om du var med på den ekspedition, Steffen. Næsten. Nej, men hvad så? Hvem er så ret? Nej, altså jeg vil sige, at Jens har faktisk lidt ret, men han kan desværre ikke så meget ret, han kan få point for det, fordi det var, jeg har tit haft meget, eller jeg har meget lyst til at komme med på sådan en ekspedition. Men jeg ved ikke, om vi skal give point det første, så jeg så skal fortælle bagefter, fordi jeg har jo selvfølgelig en historie. Ja, hvis det kan være til fordel. Nej, tag jeres point. Ja, det må man sige. Grunden til, at det har været tæt på, det var, at den allerførste gang, vi kom til Grønland, der kom vi derop og skulle spille til et velgørenhedsarrangement. Og så havde vi selvfølgelig taget tv-hold med, fordi nu om dagen kan et poporkester ikke rejse uden, at der er et tv-hold til at dokumentere, hvad de gør. Det synes vi er meget vigtigt. Og det kunne jo være, at der kom en video ud af det, og et eller andet, ikke? Så vi havde et stort hold. Og så viste sig en af dem, som skulle lave det her, den her video, havde været på en ekspedition året forinden, som der hed i Fritjof Nansens fodspor. Og der havde de glemt noget udstyr ude på indlandsisen. Og det ville de godt have fat i. Og derfor fik han fat i en helikopter, som skulle ud og redde det der udstyr. Og fordi han fik fat i en helikopter, kom vi med den her helikopter, som man også så på billederne. Ja. Og blev så sat land i en lille by inden for enden af Nuukfjorden, som der hedder Kaptsilit. Og så fløj helikopteren videre ud på indlandsisen. Og så det sidste, de sagde der, inden de sådan lige smækkede lugen i, det var deroppe på banken, der bor der en, der hedder Ingermut. Bare gå derop og spørg, om I må få noget kaffe. Og det er jo ikke sådan noget, man gør i Danmark. Der går man ikke ind og banker på og spørger, må man få noget kaffe. Nej. Og det var nok det første gang, vi sådan for alvor blev fascineret af Grønland. Fordi vi gik så op og bankede på hos Ingermuten. Og selvfølgelig behøvede vi allerede, de vidste jo godt, vi var kommet. Ikke? Og sådan er det deroppe. Så vi blev budt indenfor. Der sad vi så og ventede i 2 timer og fik vist alle familiebillederne og set det hele der og drak kaffe. Og så skulle vi så videre. Tænkte, nu kommer de nok og henter os, popstjerne. Vi stod jo der i vores læderjakke og vores spidse popstøvler, ikke? Men op kom vi jo ind der med alle vores instrumenter og kameraer og det hele, og ude på indlandsisen, ikke? Og så blev vi sat af en gang til, og så fløj de igen, fordi de har ikke fundet det. Og der stod vi så igen i vores popstøvler. Ja. Og vores smarte jakker, ikke? Og tænkte, nu skal vi nok lave den video, ikke? Og ganske op på indlandsisen, og så kom de tilbage, og vi blev filmet, og blev fløjet tilbage og spillet om aftenen. Men den der oplevelse af lige pludselig, at hvis man begår sig op på Grønland, hvis man i Grønland, hvis man vil noget, så er det altså en selv, det kommer ind på. Så kan man altså, der er ikke nogen, der tager sig af en. Og det synes jeg... Det er moralen. Det er ikke moralen, det er jo det, der gjorde, at vi blev simpelthen så fascineret af det. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget I taler grønlandsk i bandet, Steffen, men du synger det flydende. Jeg kan da godt sige, Ugoa, Slevarisar, Relot, Ringen, Varini. Ja, det er... og folk vil forstå dig. Det får ja, vi se. Hvis de, det vil vi sige. Ja, men vi mødtes jo, Steffen, i den søde julemåned, december sidste år, til julehilsen og til Grønland, sammen med mikkoret og min medværtinde ved den lejlighed, Nugaka Motzfeldt. Hvad er det for en sang, vi skal høre, Steffen? Altså, det er en sang, en gammel grønlandsk folkevis, som vi lærte i Kakadok, Julianne Håb, ja. Som det hedder. Og... Nej, det var ikke Bornholm. Bornholm, du min dejlige ferieø. Nej, okay. Det var noget nordligere. Det var nemlig noget nordligere. Og der blev vi indkvarteret på sådan en højskolehjert. Ja. Det betyder en højskole. Og så om aftenen var det så kaffemik, og vi tænkte, vi blander os simpelthen. Vi minkler lidt. Mm. Det var sådan set, principielt var der sådan set heller ikke så ret meget andet at gøre, end at minkle den aften. Så det gjorde vi, og så der sang de så, og der sang de blandt andet den der, hvor vi så lærte den. Okay. Og så havde vi den med hele turen rundt. Og det er den, vi skal høre her. Ugoa, suarisar, kusanangi varidi. Ugoa, slivarisar. Rillot så ringen i varin i. Ej, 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 ej.
varisat, sanating i varini. Uguas li varisa, pikering i varini. Så nu efter bliver det tredje runde. Jens, du kom rigtig dårligt fra start, men vi har et par runder til. Det er godt. Ja, ja. Og her i fjerde runde, der skal vi møde en tidligere TV2-medarbejder i endnu en historie om TV2. Og nu skal vi have et kig indenfor i Folketingets arbejde. De kan møde den daværende kulturminister H.P. Clausen, der i 1987 var en ivrig fortaler for at få tv-stationen TV2 i luften. Kan det virkelig passe, at Danmarks kedeligste orkester fik 1,5 million kroner af staten for at opgive rettighederne til navnet? Ja, vi er tilbage i 1987. Der var jeg kulturminister. Vi havde fået loven om TV2-stationen vedtaget i 1986. I løbet af 87 var vi i fuld gang med at få den ført ud i livet. Den skulle have premiere i 88. Så pludselig dukker orkestret TV2 op og siger, at de har eneret på det hele. Navn, logo, alt hvad der har med TV2 at gøre. Udstyr, orkester, påklædninger, altså dragter osv. Og vi kunne ikke få lov til at bruge ordet TV2, som vi jo hele tiden havde regnet med, skulle være betegnelsen på den nye station. Vi sad kønt i den, fordi det var også meget om at gøre. Det var en prestigesag for regeringen. Vi havde jo fået loven vedtaget med kun én stemme. Vi kunne ikke tåle ret meget i udsættelse på den. Så jeg måtte så gå den tunge og temmelig uorthodoxe gang til de partier, som havde vedtaget loven. Jeg måtte have talt med Finansudvalget for at finde en løsning. Og det endte med, at vi måtte ekspropriere navnet og give en erstatning på, jeg synes, det var en grov hoben penge, 1,5 million kroner til orkestret, så vidt jeg ved, brugte dem til velgørende formål, men alligevel. Og på den måde fik vi så lov til at bruge TV2. Birgitte, havde de nu kaldt sig det kongelige teater, så havde I kunnet lægge sagen imod dem. Men det her var altså en omvendte. Kan det passe, at staten måtte ryste op med 1,5 million til popmusikerne her? For køb af navnet? Ja, den havde du ikke hørt før, Birgitte. Nej. Ja, jeg tror, ja. Ja? Jeg tror, det er rigtigt. Men det er mærkeligt, men på en eller anden måde, så tror jeg ikke, at orkestret ville gå op i det på den måde. Men alligevel lyder det meget autentisk, den måde, han forklarer han, eller spiller han godt, altså. Det er politikere. Det er jo en politiker. Ja. Dygtige politikere. Men jeg kan ikke rigtig forestille mig, at orkestret ville blande. Det var mere, hvis det var omvendt. Ja. Men alligevel tror du, selvom du ikke tror. Ja. Du kan godt få lidt. Jeg er meget i tvivl, men ja. Jeg siger ja. Okay, Jens. Ja, altså, jeg synes, jeg kan huske enormt meget med Disneyland After Dark, som ikke måtte hedde Disneyland After Dark, som så fik et nyt navn. Og det er sådan noget, jeg kan huske. Men jeg kan ikke huske, at I fik 1,5 million. Og det vil jeg da kunne huske, nej, synes jeg. De går stille så, med pengene i det band. Og så tror jeg også, hvad kan man sige, hvis staten ønsker at hedde TV2 eller noget af deres ejendom, så tror jeg, de er rigeligt med advokater til at undgå at give 1,5 million. Jeg tror ikke på det. Du tror ikke på den? Nej. Jeg har allerede fortrudt, som jeg hellere holde med Jens. Nej, men jeg tror også, faktisk så tror jeg, I kunne sagtens finde på at lægge sagen, eller i hvert fald ringe derop og sige, det er jeres navn og sådan noget. Men jeg tror, I vil mere gøre det som en joke, altså som en del af jeres image. Mm-hmm. Og jeg tror aldrig, I vil. Jeg tror faktisk ikke, I vil finde ud af. Jeg tror heller ikke. Ja, man kan måske godt tage navn på TV2, men nej, jeg tror ikke på det. Det havde været en god joke. Ja, en god spøj, Steffen. Hvad gjorde I ved den lejlighed? For der dukkede jo lige pludselig en tv-station op, der havde taget jeres navn. Vi gjorde rent faktisk det, at vi undersøgte sagen. Fordi vi syntes, det var egentlig lidt uopfindsomt af den. Ja. At de kunne, så der var, på det tidspunkt var der jo lige på alle hylderne, man kunne kalde sig TV3, TV1000, TV hvad som helst. Så hvorfor skulle det lige tage, når nu vi var der? Og
Så vi synes egentlig, det var lidt tarveligt af den. Og så gjorde vi så det, at vi undersøgte, om vi kunne... Vi protesterede, gjorde vi. Og så fik vi så at vide, at det kunne vi da godt, men altså, at ifølge en lov, så kunne Folketinget ekspropriere navnet, ikke? Og der kunne så komme lang retssag ud af det, ikke? Og så lige på det tidspunkt, der synes vi selv, at vi havde været lige lovligt langt fremme med alt muligt, ikke? Så vi orkede ikke at lave en joke ud af det. Så vi blev bare enige om, at i den sidste ende må det komme an på, hvem at der er bedst. Ja. Sådan har det. Der forbyder vores beskedenhed jo at udtale os. Det er ikke rigtigt. Men altså, var der noget om det i avisen dengang? Nej. Det var ikke noget, man sådan talte om? Nej, der var faktisk kun den mere spøgefulde ting. Altså, fordi så, vi var så inde over på et tidspunkt med et forhandlingsoplæg, som blev kastet af bordet, men som vi synes egentlig var rimeligt nok, og et forsøg på en udstrakt hånd, altså en 4-5 bestyrelsesposter. Så har vi synes, det synes de ikke. Nej. Så. Okay. På en måde var det sandt, for I... Vi overvejede det. Ja. Ja. Altså, det var lidt altså, det rørte jer, men det var ikke... Det gik ikke så langt. Nej, det gik ikke lidt. Det var lidt sandt. Camilla får point. Kan man Jens, aldrig gøre det her? Jens får point. Og det var dejligt, Jens, at vi nåede med så langt. Okay. Og efter denne runde, synes jeg, det er tid nu til at møde en anden dansk kunstner, nemlig Søs Fenger, der netop nu er ved at færdiggøre sin fjerde CD, der udsendes sidst i marts måned, sidst i denne måned. CD'ens titel er Camouflage. Vi skal høre dette nummer for første gang. Jeg vælger min egen vej. Velkommen til Søs Fenger. Tak til Søs Fenger. Som sagt, nummer fra CD'en Camouflage, der kommer senere på måneden. Nu skal vi til sidste runde, der er lidt at rette op på, Jens. Men lad os nu se det. Aldrig for sent. Nej, det er ej. Steffen kan jo skrive sanger der ene med det andet. Nu skal vi måske prøve at finde en anden... en anden side af ham, Steffen, ikke? Altså, det er spørgsmål her i aftens sidste runde. Er du lidt af en Ole Opfinder? Nu får vi se. Jeg har været så heldig at få lov at medvirke på en del af TV2's plader i den egenskab, at jeg er lydtekniker. Har derfor også brugt temmelig meget af min tid her i studiet sammen med orkestret. Der bliver en del spiltid for orkestret, når jeg sidder og nørkler med lydene. Og i den spiltid får Steffen en dag øje på en spektrumanalyzer. Det ser sådan der ud. En spektrumanalyzer er et apparat, der kan analysere et indkommet signal for rent frekvensmæssigt. Det vil sige, se hvor meget bas og se hvor meget diskant der er på det her indkommende signal. Steffen får så en idé til en maskine, som skulle kunne tjekke en sangs hitkvaliteter. Man skal dog stadig huske jo, at apparatet kan ikke lave sangene. Det er kun en analyzer. Det er kun et apparat, der kan tjekke sangene for en. Det øjeblik, hvor man ligefrem kunne få maskinen til at lave sangene for en, tror jeg måske, at det ville være tid at kontakte patentkontoret. Jeg talte før om frekvenser inde i kontrolrummet. Den anden af Steffens idéer var det her harmonika-aggregat, som vi har lavet. Det er et lille apparat, som vi kalder en positiv harmonika-udvælger. Apparatet tilsluttes din radio derhjemme via auxiliary-indgangen på de her fonostik. Og hvis at man fra radioens side vælger at spille noget harmonika-musik, ja, så vil din egen radio simpelthen skifte om på et andet program. Tak til lille Palle. Hvordan har du det med det tekniske, Jens? Hvad tror du på, at de her to er det? Kan du gennemskue det, eller? Altså, er der en af dem, der er sande? Er det sådan, du lægger i? Det er ikke nødvendigvis. Nej. Altså, det er sådan op til... Jeg synes, det lyder sjovt, det der med at kunne få stoppet det der harmonika. Altså, der er mange ting, man godt kunne tænke sig at få stoppet. På. Altså, det synes jeg ligesom, der er et eller andet rock og roll i, så det kunne man godt forestille sig. Jeg er helt sikker på, at det ikke har lavet det andet. Altså, det er også noget med... Nej, det tror jeg slet ikke på. Det med hittet? Ja, det tror jeg ikke på. Der findes ikke opskrifter på succes, Jens. Nej, det tror jeg ikke på. I hvert fald, det tror jeg ikke, du kan... Det vil være surt som kunstner indrømme det. Men jeg tror til gengæld heller, at det kan lade sig gøre at finde ud af de lyde, som der er i en harmonika. Jeg tror også, de er i alle mulige andre lyde. Så det tror jeg heller ikke. Jeg tror, ingen af dem er sande. Du er helt blank. Ja. Mm. Camilla? Er det? Nej.
Nå ja. Du vil jo gerne tro alt det bedste, kan jeg. Ja, og hvad er det bedste her? Nej, jeg tror bestemt ikke, du har lavet en hitmaskine. For jeg tror, for det første kan du godt finde ud af at lave dine egne hits helt selv. Og for det andet, så kan du, altså, sødt sagt, ja, selvom at en eller anden Grand Prix-melodi modellerer i sidste, jeg tror, du er fuldstændig romersk-katolsk ligeglad. Så det tror jeg ikke på. Jeg bliver nødt til at sige noget andet end dig, så vælger jeg at tro på det med harmonikaen. Også fordi, hvis du lige var lidt opmærksom lige før, så stod der faktisk en harmonikaspiller her. Mm. Så jeg tror faktisk ikke, at Steffen har noget imod harmonika. Så den tror jeg måske, at han laver ikke en harmonika fra vælger. Nej, det gør du ikke. Det forstod jeg heller ikke. Var det ikke sådan en, der kunne fremvælge harmonika? Jo, ja, det er sådan, at når du hører, altså det, jeg har lavet, det er, når du sætter den simpelthen op på randet, så hører harmonika musik. Når du går rundt i solen, så står den helt automatisk over på en anden kanal. Ja. Så den sådan en tror jeg ikke, du har lavet. Men så tror jeg jo heller ikke på noget af det. Nej. Hvordan synes du selv, det går? Ja. Det er også ved at være sent her lørdag aften, Camilla. Ja. Birgitte, hvad med dig? Jeg tror ikke på nogen af dem. men den første var jeg lidt i tvivl om, men så tænkte jeg, at du ikke behagsyg. Altså, du har ikke lyst til at finde ud af på forhånd, hvad folk kan lide. Du giver dem det, der passer dig. Eller sådan, det er ikke dit temperament. Og hvad skulle du så blande dig i andres for? Der er du sikkert bare åben, eller sådan. Ja. Og den anden, jeg synes, det var mærkeligt, at han skulle op på en stige og hen og hente det og sådan noget. Så det er underligt noget. Det er noget, de har lavet, det der. Jeg tror ikke på dem. Man kan sige mig, at der bliver sagt mange smukke ting fra din side om. Ja, jeg vil også lige sådan, jeg kan ikke lide den bombs, der flytter sig herover. Til panelet. Nej, men altså nu... men tror I så på... Det er så... I får ingen point. Men altså, tror I så på, at jeg ville kunne lave, at jeg virkelig har det der tekniske snille i mig? Ja, det ja, jeg tror, du har samme selvtillid og lækker hår, hvor du opfinder. Jo, og du er garanteret nysgerrig. Ja. Du sidder derude og driver ham til vanvid nogle gange. Ja. Og piller, ja, og hvad er det der, og hvad er det for noget? Skal det ikke? Og... Ja, ja. Altså, hvis nu du bestemmer, hvad den her mulighed kan spille. Det har sat nogle ting i gang. Tak. Det har sat nogle ting i gang, men Steffen skriver sin egen hit. Han behøver ikke teknik, osv. Godt. Sådan ser det ud her til sidst i aften. Tak til Manette. I får 2 point hver af jer her til sidst. Så ser det altid ud af lidt, Jens. Du skal ikke tage det af, de andre har flere. Nej, fordi vi fortsætter en anden gang. Blomster til alle sammen. Tak fordi I ville være med i aften. Og Steffen, tak for indsatsen. Og her er løbet med turen. Tak for det. Ja, vi skal snart til det. Ja. Så du blomsterne med op til orkester. Det vil jeg gøre. Der står et orkester uden sanger. Hose. Det skal du ikke tage så tungt, der røg bare en mikrofon, men vi har flere, hvor de kom fra. Jeg vil godt sige tak i aften til TV2, til Steffen, og det bliver endnu et nummer fra deres nye CD, Kysbruden. Her er de klar med Line Jørgensen Voldum. Hvor den
en fjern og blind provins, hvor en mand kan føle sig. Har du fundet dig din prins, ham som du drømte om en gang? Jeg har gemt dit brev i skuffer, fyldt med tid som for længst er forbi. Mund der stadig sindes drømme med lykke og længsel i. Hvad mener du, Line Jørgensen Voldum? Line Jørgensen Voldum, hvor er du nu? Sender Dansk Melodi Grand Prix 1996. Det kan virkelig passe. Både til Line Jørgensen Voldum og alle I andre. I kan opleve 5 helt nye danske sange, og aftens gæst bliver Mr. Melodi Grand Prix himself, Kjeld Haik. Nu på lørdag kan I via telefonen være med til at vælge den danske sang, der skal repræsentere Danmark i Eurovisionens Grand Prix finale. På gensyn. See?